dag er det? Lørdag. Det er lørdag. Og tomorrow. Man kan slet ikke se noget, tror jeg. I morgen skal mig og mommy til Holland. Og vi får råd, jeg har pakket. Hej, guys. Det ser faktisk virkelig frugtet ud. Vi venter stadig. Vi venter stadig. Er vi on the bus? På den rigtige bus. Så nu skal vi køre i rigtig mange timer. Turen indtil vi er til... Ja, det synes jeg er noget meget sjovt at se det. Så er vi via Hamburg, ikke? Vi har bare. Og så laver vi lige en aftale, mor. Vi snakker engelsk til dem, ikke für Dankeschön. Jeg kunne da gerne sige Dankeschön. 1 euro, Dankeschön. Hele land. Og en typisk... Jeg ved ikke helt, hvor vi er henne. Jeg så, at vi var ved Freds, men det ved jeg ikke, om masser lidt sted. Og vi var ikke i Hamburg før, åbenbart. Det troede jeg. Det var vi så ikke. Er I vågen, eller hvad? Ja, det. Tror du, vi kommer ud? Nej, jeg tror ikke, vi kommer ud i dag. Jeg tror, vi sover i bussen. Ja, det er de. Jeg så. Det er fandme ikke sjovt, det der. Welcome to the crib! Det er virkelig ikke sjovt. Nej. Holy shit, et kæmpe værelse, vi har fået. Så let her. Det er sådan et lille... Ej, det skulle da meget stort. Med skrub. Ej, mor, det er ikke. Ej, vi bor. Hvorfor sidder jeg sådan her? Kan jeg skætte, hvorhen vi bor? Vi bor i mørket. Ej, er det... Også hvis nogen som mangler sådan en, der ikke gider rejse. Hvad er det? Der er bare en kæmpe vips. Den sidder på lampen. Kig på min skærm. Pas på, at du ikke smadrer lampen, mor. Pas nu af med dig. Bare lige smæk den op af. Hej, godmorgen. Det er mandag i dag, og vi skal til Amsterdam om ikke så længe. Togene, og der ligger hovedbanen. Jeg troede bare, du ville filme mig, at jeg var vågnet. Så bliver vi done, guys. Ja. Souvenir shop derhen. Amsterdam. Vi er på Smashburger for faktisk. Smashburger? Ja. Fries. Wow. Jeg har virkelig været på det. Det var fint. Ja. Ja. Candy shop, hvis I ikke har oplevet det. Det er faktisk imponerende. De der sidste her, ikke særlig gode. Ej, den matcher din trøje. Jeg skal lige have fat i en I Love Amsterdam trøje, der de har fundet, fordi den er deroppe. Ja. Nu har vi været lidt rundt i byen. Og nu er vi taget herhen, fordi det var altså ikke det bedste udsigt, vi havde fra det derfor. Nej, det var ikke så godt. Men det er fordi, du ikke gider at holde det hele tiden. Hej guys. Nu står vi herovre. På den hele. Jeg fik også ud. Nå, jeg vil lige tage bakker. Smadret Okay.
Vi har lige været i Amsterdam. Det var en meget kort fornøjelse. Nu er vi et eller andet sted langt ude på Bøgelandet, hvor folk... Jamen, jeg ved ikke, om jeg skal filme. Vi skal glo på ost og træsko, ikke? Guys. Hi guys, let's go. What are you gonna say? Ja. Hvad? Hvad er det random? Vi ditchede lidt den tur, at vi skulle på Giethorn, eller i Giethorn, jeg ved ikke fandme ikke, hvordan man siger det vel. Så vi tager til Apeldoorn i stedet for, fordi så tager vi ned i noget by dernede og hygger. Vi er jo på en eller anden startcafé. Stod der. Og vi har bestilt noget nachos og noget pomfritter. Så blev vi enige om, jeg troede, det var en kæmpe flaske vand, vi fik. Det var sådan en... Hvor meget? Det er ikke engang 0,25, det er 0,2. Nu kommer vores mad. Ja, jeg fortsætter bare. Hello. Kom igen, another one. Yes, thank you. Så har de faktisk alt sour cream oveni. De kan ikke lide det der. Nej, det er lidt ulækkert. Ej, vi er lige i Albert Heijn. Jeg var her i går, jeg løb herned imellem. Vi spiste aftensmad og fik dessert. Jeg nåede det inden, jeg satte desserten på bordet. Det er nogle hæftige traktorer, der kører her. Du skal ikke have en ekstra trøje med. Det var sidste dag i dag. Og mit kamera, det er blevet fuldt opladet, fordi det... Nå, det er vigtigt, Det var nemlig ved at gå død, da vi havde været i Amsterdam, tror jeg. We made it. What? Er du ved at filme os? Ja, det kan jeg lige love dig for. Fordi du interrupter min video. Filmen med dit karamari, ikke også? Der er nogen, der er i gang her til venstre med Vi er i Keukenhof. Blomsterpark. Jeg tror bare, den hedder Keukenhof. Og der er en masse af tulipaner. Skal vi lige tage en film her? På billeder på samme måde, altså fordi... Vi leder efter noget at spise på det her kort, vi har fået. Skal jeg zoome lidt af? Nej, godt. Skal tæt på. Men der står herude, der står bare food and drinks, og det er der bare forskellige steder, så man kan ikke helt se, hvad det er, man går hen til med. Men der er en derovre, det er is. Og så er der et sted med vafler, og det tæller også som mad, men vi skal have sådan frokostmad. Altså vi skal ikke have sådan smoothie. Det står der nemlig også bare på nogle af dem. Vi skal hjem nu. Vi har pakket vores. Jeg kan sige, at vi kun har kørt 2 timer, men vi er i Tyskland allerede. Altså, vi skal ind og have noget guf. Så er det andet stop. Og vi er tæt på Hamburg. Ja.